I denne episode af Mødegangen taler vi, måske for første gang, om noget, som vi tror, at alle, der går til møder, faktisk har oplevet. Noget, som alle kan genkende til. For hvordan har du det med, når nogen sidder med deres telefon til jeres møder? Hvordan påvirker det dig? Og hvordan påvirker det mødet? Hvad gør du, og hvad tænker du? Det er nemlig som om, at vi som kultur er kastet flere hundrede år tilbage, når det kommer til det der med adfærdskultur for mobiltelefoner, tablets, computer, smartwatches og andre digitale tyveknægte på vores hverdagsmøder på arbejdspladsen. For de digitale enheder stjæler os jo faktisk for en stund på en måde. Der forskes i flere sammenhænge i IT-kultur. Vi bliver hele tiden klogere på, hvad teknologierne gør for vores hjerner, vores samvær og relationer. Og her i Mødegangen tager vi nu en snak om, hvad det gør ved vores møder. Vi håber, at du både kan genkende, vil kunne genkalde og finde genklang. Episodens case fra Mødegangens ledelsesteam er i hvert fald set før flere steder. Den lyder sådan her. Inge, afdelingens administrationschef og den ældste, både i alder og anciennitet, er vikarierende mødeleder, fordi chefen er på konference. Gruppen skulle følge op på et par indsatser, der ikke rigtig skrider fremad, og så er der en opsigelse i produktionen, som de også skal have drøftet. Produktionschef Gisem er indstillet på at organisere produktionen lidt anderledes, nu hvor der opstår nye muligheder. Hun fremlægger sit forslag, og alle lytter interesseret og engageret. Undtagen Ulrik. Ulrik, er du med os? Spørger Inge, da hun ser, at han skriver på sin mobiltelefon i skødet. Ja. Jeg er bare lige ved at få noget på plads med revisionen. Skal lige sende det her, så er jeg med. Så Wenche, det her det er en utrolig velkendt situation. Der sker det, at der er nogen på mødet, som finder deres mobiltelefon frem på mødet, og det tror jeg faktisk, at vi alle sammen har oplevet. Ja, så kan man lige klare lidt sådan diskret under bordet, samtidig med, at man er med til et møde, i hvert fald fysisk. Det tror man i hvert fald selv. Ja. Så det handler i den her episode Mødegang rigtig meget om, hvordan vi forholder os til det der med skærme i det hele taget. Ja. Nu er det her en mobiltelefon, men det kan jo også være de der Apple Watch-ure. Altså jeg oplever jo, at folk får mails og alt muligt på deres ure på hånden. Det kan også være PC'en, der står åben, og hvor der jo udover mødemateriale er alt muligt andet, der også kommer ind, eller iPads. Der er mange muligheder for forstyrrelser i møder, og som du siger, det er simpelthen, hvis ikke 9 ud af 10, så 10 ud af 10 møder, hvor det her på en eller anden måde sniger sig ind. Ja, det gør det jo, fordi, altså nu kan vi jo alle sammen gå og tænke, at vi har haft dem længe, men hvis vi kigger sådan på mødekulturen, så har de jo faktisk ikke været der så lang tid, vel? Altså det er også noget med kultur, det her. Vi skal prøve at forholde os til det, og det skal vi, fordi uanset hvad vi bilder os selv ind, så påvirker det vores adfærd, og det påvirker vores måde at være til mødet på, og det påvirker udfaldet og resultatet af mødet. Ja, lad os lige stå fast. Der er ingen, der kan multitaske. Heller ikke kvinderne. Heller ikke kvinderne. Nej. Der er lavet masser af undersøgelser på det, og de viser, at vi kan godt håndtere lidt mere end én ting, men vi kan ikke håndtere 2 hele ting på samme tid. Så Ulrik er ikke til stede under det her dagsordenspunkt. Nej, og det jeg kan godt lide, du lige fremhæver, at det er det her dagsordenspunkt. Fordi det er jo ikke lige med, at han ikke er til stede for hele mødet. Altså hvis man tog fat i Ulrik, når mødet var slut, og man spurgte, hvor meget tror du har været til stede til det her møde, så ville han jo ikke sige, at han havde slet ikke været til stede, vel? Nej. Så det handler om det her med, at vi zapper ind og ud. Altså vi zapper ud af det nærvær, vi egentlig bør være i, for at gå et andet sted hen, nemlig igennem vores telefon, eller computer, eller vores ure. Ja. Og det er jo ofte folk, der er uden for mødet. Det kan enten være folk, der er i vores privatliv, eller folk, der er vores kollegaer. Et eller andet, der fylder, og som skal håndteres. Ja. Altså, Ulrik, han er økonomichef, og revisionen har brug for noget, så fair nok, det er jo en del af hans opgave. Ja. Men han kunne jo have valgt at sige, jeg kan simpelthen ikke deltage i det her møde, fordi jeg har revisionen lige nu. Eller han kunne have valgt at sige til begyndelsen af mødet, at jeg kommer altså lige til og skal holde lidt øje med min mail, fordi det kan være, at revisionen beder om noget, fordi de er i gang lige nu. Det er jo en mulighed. Ja, og grunden til, at vi er her, det taler måske også ind i en kultur, der handler om behovsudsættelse. Altså det her med for eksempel vores private børn. De er ligesom vant til, at de kan få fat i os, også selvom vi er på arbejde. Ja. Jeg kan huske, da jeg var barn, altså mine forældre, de arbejdede faktisk i mit barndomshjem. Min far var revisor, og min mor arbejdede der, og
Altså, jeg måtte ikke engang gå ud på kontoret, hvis der var noget, jeg skulle. Det måtte jeg vente med. Ja. Men det er ikke sådan, vi skriver 2023, vel? Nej, Man det er tilgængelig hele tiden. Ja, og det er så faktisk et problem, også på alle mulige andre fronter. Altså, det er simpelthen så vel dokumenteret, hvad evnen til behovsudsættelse virkelig gør af gode ting for os. Så det er vigtigt, at vi tager fat i det her, dels fordi vi alle sammen møder det, men også fordi at det har betydning for nærværet i vores relationer, men også nærværet i de beslutninger, vi faktisk skal bruge vores møder til. Ja. Og hvordan søren knækker vi så den kode, Wenche? Jeg tænker, at der bliver forsket rigtig meget i det. Der er rigtig mange holdninger til det, og der er også mange divergente holdninger til det. Ja, det er der, og den ene ekstrem, det er jo den, hvor man siger, der er simpelthen ikke digitale enheder overhovedet med til vores møder. Slut. Vi sidder kun fysisk og med papir. Den tanke er der mange, der leger med. Jeg ser det meget, meget sjældent i praksis, at man faktisk håndhæver det. Og så i forlængelse af det, jeg sagde før med historikken, så skal vi også vide med hinanden, at vi er ved at lave en kultur. Jeg var på et tidspunkt til et foredrag med en fyr, der snakkede om det her med, at vi forventer, at vi svarer hinanden super kort tid efter, vi har egentlig rakt ud efter hinanden, uanset på hvilke sociale medier det er, eller det er igennem mail eller sms'er. Ja. Og han lavede sådan en analogi til det her med, at når jeg besøger dig, Wenche, og jeg har mine mudrede støvler på, så behøver du ikke at sige til mig, at jeg ikke skal gå ind og lægge mig i din sofa med mine mudrede støvler. Det er ligesom en del af vores kulturelle kodex, at det ved jeg godt, at dem skal jeg tage af, hvis jeg skal lægge mig i din sofa. Ja, tak. Og hans analogi, den gik på, at sådan er det ikke med vores mobiltelefoner. Nej. Vi har ikke sådan helt grundlæggende fælles forståelse af, hvad er okay, når vi bruger mobiltelefoner. Og det gør, at vi clincher med hinanden. Ja. Og hvis man skal have hånd om det her som enkelt individ, så er man nødt til at have nogle ret klare spilleregler i forhold til, hvornår jeg er tilgængelig og hvornår jeg er ikke tilgængelig. Og man er også nødt til at sørge for, at der er tydelig forventningsafstemning. Ja. Det er den eneste mulighed, der er. For ellers så vil den, der forstyrrer dig med et telefonopkald eller en mail eller noget andet, have nogle forventninger om, hvor hurtigt du svarer. Ja. Så vi er inde i noget værdiafklaring, noget italesættelse af en kultur. Altså, hvad kan vi egentlig være enige om, når vi holder møder, og de der digitale platforme, de er en del af mødet. Ja. Og det er både i forhold til selve mødet, hvordan vi er med hinanden, men det er jo så faktisk også, som du nævner, dem uden for mødet. Altså, at vi egentlig fortæller folk, de næste 1,5 time, der sidder jeg i mødet, der kan man faktisk ikke forvente, at jeg reagerer. Nej, og så skal du lade være med at sidde inde på mødet og svare, jeg sidder lige i mødet, jeg svarer lidt senere. Det er ikke en ordentlig forventningsafstemning. Nej, du skal være på forkant og have gjort det inden. Ja, præcis. Så det er noget med en gennemsigtig kultur, en kultur, der er italesat, og så er der også noget med at være super bevidst om det her. Ja. Fordi der er så meget vaner. Altså nu sagde du før, at der var noget, der var vigtigt, at man fik ordnet, for eksempel ham her, der skal skrive til revisoren. Men altså helt ærligt, hvornår er noget så vigtigt, at det ikke kan vente en time eller halvanden? Ja, altså det er ikke ret tit, vel? Nej, og der taber du ind i noget andet, som ligger i det her, og det er den her ting, vi bilder os ind, at alting haster. Det er virkelig en stor fejl. Og hver gang jeg har været med til at udfordre det, både i de grupper, jeg selv er en del af, og dem, jeg kommer i, så viser det sig jo, at så meget er der altså heller ikke, der haster. Og som du siger, selvfølgelig kan det godt vente en time. Ja. Jeg ved, i den pædagogiske verden, der bokser man nogle gange med det her med, at børn, de kontakter deres forældre, i stedet for at kontakte de voksne, som er sammen med dem. Det er jo super interessant, fordi de voksne, som er sammen med børn, om det er lærer eller pædagoger, de er der jo for at hjælpe de der børn. Ja. Så det hjælper faktisk altså meget sjældent, når forældrene er så langt væk og på afstand og faktisk ikke kan handle. Præcis. Og det her med, at man også træner sine børn i at have gode strategier til at bede om hjælp, søge hjælp og håndtere situationerne selv. Så det er jo egentlig allerede fra, vi er helt lille, at vi tyr til, at der er nogen, der skal hjælpe os med noget, i stedet for at være der, hvor vi er, og få den hjælp, vi har brug for der. Ja, og det er faktisk en skæg krølle også på det her med hasteraspektet, fordi hvis man begynder at udfordre det der, så vil det jo vise sig, at meget af det der, som hastede, jeg skal have hjælp til det her nu, det kunne man faktisk godt selv løse, når der ikke lige var en tilgængelighed, eller måske var det mindre relevant, end man lige synes, da man var fuldstændig optændt af ideen. Og jeg tillader mig lige at blive den der pædagogiske verden, fordi
Altså, hvornår er noget så vigtigt, at det skal være lige nu? Altså, graden af vigtighed, den er selvfølgelig subjektiv. Altså, vi er forskellige mennesker, men vi har jo mange steder gjort op med, at man kan kontakte sin lærer sådan helt almindelig onsdag aften. Altså, der er jo ikke ret mange tandlæger eller læger, eller hvem kan jeg mere nævne, som bliver ringet op af kunder klokken 8 en onsdag aften. Men det kan en skolelærer faktisk godt. Okay. Nogle steder. Ja. Og det er jo også fordi, at der er nogle forældre, der ligesom ikke kan vente. Ja. Og det er virkelig også en interessant debat, hele det her med grader af, hvornår noget er vigtigt. Ja, det er virkelig noget, der kan skabe et stresset samfund, ikke? Meget, og der er virkelig mange gråzoner, fordi at det her, det er jo ikke et enten eller. Det er jo i virkeligheden meget subjektivt. Ja. Jeg har selv virkelig gode erfaringer med folk, der er på forkant i forhold til det her med brug af mobiltelefoner på møder. Altså folk, der kommer og siger til mig, hvis jeg er mødeleder, du skal lige vide, jeg har min telefon på lyd, og det er fordi, at altså der er et eller andet, og så har de jo vurderet, at det er så vigtigt for dem, at det vil de gøre. Og det har jeg super meget respekt for. Ja, og det er god stil. Det er sindssygt god stil. Ja, det er det. Det er meget respektfuldt, altså både over for mødet, over for mig, og også over for de andre mødedeltagere. Ja. Så det er i hvert fald en måde at få den der gennemsigtige kultur, at man i tale sætter, hvorfor man gør, som man gør. Ja, og altså at man som individ tager ansvaret for at styre sin tid, og ved det sin tilgængelighed, og at man som kultur har den der forventningsafstemning af, hvordan er det så, vi gør her. Ja. Og så tilbage til det, jeg snakkede om før, med at den enkle måde var jo bare at forbyde alle digitale enheder til møder, og det sagde jeg, det ser man ikke ret mange steder. Nej. Og en af grundene er jo også, at de digitale enheder er jo en forlænget hjælp for os. Ja. Mobiltelefonen er noget, vi bruger. Personligt bruger jeg min pen på min iPad til at forberede mødet. Ja. Jeg har alting forberedt der. Jeg skriver alle referaterne, der bruger forskellige farver, bruger forskellige symboler. Så hvis jeg blev inviteret til et møde, hvor det var forbudt at have digitale enheder med, så ville jeg faktisk mangle en meget stor del af min hukommelse. Ja. Så det, der virker allerbedst, det er ikke en enkelt leder eller en enkelt mødeleder med en meget, meget klar og tydelig holdning til det. Det er faktisk, at man snakker om det i den gruppe, der har tilbagevendende møder, og siger, prøv at høre, hvordan gør vi det lige her? Ja, tilbage til spørgsmålet om, hvad kan vi være enige om? Hvad mener vi er okay? Præcis. Og så tænker jeg også, at når folk så, altså hun vælger jo her, og i talesæt, at han ligesom sapper ud og sidder og laver noget, ikke? Ja, det er faktisk ret sejt. Hun er vikarierende mødeleder. Det er sejt nok, hun lige gør det. Ja, og nogen vil måske synes, hun udskammer ham. Altså, at hun ligesom sætter lys på, at han sidder der og har uhensigtsmæssig adfærd. Men man kunne også sige, at hun prøver at hjælpe ham, fordi han kunne egentlig selv på forhånd have sagt, ved hvad, jeg er nødt til lige at sende det her. Og så, hvis man har mødedeltagere, der gør det, så har man jo mulighed for som mødeleder at sige, ved du, vi holder alle sammen lige 2 minutter. Præcis. Eller at nu giver jeg lige alle sammen lige tænketid. Jeg sætter et spørgsmål op til det næste punkt, og så kan Ulrik lige få sendt den der mail, mens vi andre lige tænker, og så kan vi tage debatten, når Ulrik han er klar igen. Ja, lige præcis. Altså, at man bruger det aktivt, at der er nogen, der vælger at sappe ud. En tredje god ting ved, at hun i tale sætter det er, at der er helt sikkert en anden i ledergruppen, som også har lagt mærke til det. Ja. Og som tænker et eller andet om det. Og som bliver ved med at sidde og tænke et eller andet om det, indtil det ligesom er blevet sagt. Ja. Og det der med at sætte ord på det, der forstyrrer i rummet, synligt eller usynligt, det er som regel altid en god idé. Ja, altså han kan ikke kommunikere. Altså han sender signaler til de andre. Og dem kan man jo tolke forskelligt, som du siger. Ikke? Man kan tænke, at han synes, det er dræbende kedeligt det her, eller han har ikke prioriteret det her møde særlig højt. Eller, altså der kan gå alt muligt i gang, hvor dem, der ligesom er i rummet sammen med ham. Ja. Så Wenche, det handler om at få afstemt forventninger. Ja. Lavet en værdiafklaring. Hvad er det, vi er enige om? En gennemsigtig kultur. Vær bevidst omkring de her vaner, vi har. Og at vaner er svære, det har vi talt om i flere episoder. Ja, og så handler det om pli, og det handler om at tage mødet alvorligt. Der er en grund til, at du sidder med til det her møde. Der er nogen, der har brugt noget tid på at designe det her møde. Ja, vi må i hvert fald håbe, at vi arbejder et sted, hvor folk forholder sig til, hvem skal deltage i møderne. Ja. Fordi nogle gange kan det jo faktisk godt være, at der sidder nogen til møder, hvor de tænker, hvad filen skal jeg her? Og så kan jeg godt sappe ud, fordi det her, det vedrører ikke mig. Nej, og lige der skulle jeg faktisk til at sige, hvis du kan sige nej til de 2 ting, jeg lige sagde. Altså hvis der ikke er nogen grund til at være til det møde, og hvis der ikke er noget lige præcis, jeg skal bidrage med, så er der altså et strukturelt problem, som nogen i den her virksomhed bør arbejde med. Fordi så er man i gang med at spilde sin organisationens tid i noget, der måske ligner arbejde, men i virkeligheden er ineffektivt og selvbluff. Så når nogen tager den der mobiltelefon frem, så kan det både handle om, at vi skal kigge på,
er der noget strukturelt, vi skal lave om her? Eller det kan være den der selvransagelse, som du sagde før, med den gode pli og min egen selvdisciplin i forhold til, hvordan er jeg her? Eller bliver jeg bare grebet i, at jeg lige har brug for at tjekke min mail, selvom det har jeg jo faktisk ikke rigtig brug for. Præcis. Jeg sad engang til et møde med en højt placeret leder på et universitet, og talte om det der med, hvor mange møder skal vi have, og vi talte om, at jamen, det er jo møderne, der er motoren, det er her, vi får lavet udvikling, men omvendt, det er jo ikke her, vi får arbejdet. Det er jo først, når vi går ud af mødet, vi får arbejdet. Og så kiggede hun drillende på mig og sagde, er du sikker? Jeg ved, Mogens sidder i møde lige nu. Så sendte hun en mail til ham, og få sekunder efter, så svarede han. Ja. Og det var jo, fordi han sad i et af de der møder, du ved, hvor man kan sidde med telefonen under bordet og få ordnet en masse mails, mens snakken kører i en lang pølse, som jeg ved, du vil sige. Jo, men altså, nu sagde jeg, vi startede med den her episode at sige, at vi alle sammen har oplevet det, men vi sagde jo ikke noget om vi har oplevet, at vi selv har gjort det. Altså, jeg kan heller ikke se fri af, at jeg også har gjort det, når jeg synes noget var dræbende kedeligt eller irrelevant for mig. Ja. Det er jo det der, den der pli der, respekt for hinandens tid, som bliver vigtig her. Ja, det er det. Så for den. Så kom der ærlighed på lyd. Gav vide, om Wenche også har været til et møde, hvor hun fik tjekket sin telefon under bordet, fordi hun zappede ud. Ja, gav vide, om der er nogen, der går til møde på deres arbejde, der kan sige sig helt fri af at have tjekket deres telefon på et møde. For det er svært det her, det der med mobiltelefonerne på vores møder. Lad os derfor samle op på samtalens pointer. For at vi kan ændre på mobilkulturen på vores møder, må vi have et fælles fokus på kulturen. Vi må snakke om, hvordan vi i teamet, der holder møder sammen, gerne vil, at vi håndterer, når vi selv har brug for at komme i kontakt med nogen uden for mødet, og når nogen uden for mødet har brug for at komme i kontakt med os. Vi må tale om, hvad vi hver især synes er hensigtsmæssigt og til gavn for vores møder. Dermed kan vi have en form for aftale, ramme og struktur for den adfærd, som vi kan være enige om. Og det er jo ikke sikkert, at der er enighed i gruppen. Hvis ikke, så kalder det på, at vi skaber øget forståelse for hinandens præferencer og behov, samt at vi finder et muligt kompromisrum. Når vi har etableret denne italesat og defineret kulturforståelse, bliver det vigtigt, at vi dels holder fokus på denne kultur og har respekt og pli omkring den. Dernæst, at vi er gennemsigtige og direkte italesætter, når vi har behov for at ændre eller bryde formen. Gør det gennemsigtigt, hvis der i konkrete situationer er behov for noget andet, så de øvrige mødedeltagere forstår og dermed bedre kan acceptere og respektere dette. Endelig er det vigtigt, at både mødedeltagere og mødeleder har mod og vilje til at italesætte, når der er adfærd, der er direkte i modstrid med de aftaler, vi har for gode IT-vaner til vores møder. De italesatte aftaler gør det mere legitimt at pege på den uhensigtsmæssige adfærd, fordi vi netop har et fælles sprog og forståelse for vores kulturønske. For mange er det ikke let at italesætte uhensigtsmæssig adfærd, så vær opmærksom på, hvordan I støtter og hjælper hinanden med dette. Og bevar en let og venlig tone. Med det kommer vi ofte meget langt. Som nævnt kender vi nok alle situationer, hvor en mødedeltager tager sin telefon frem. Netop i denne uge oplevede jeg, at der var en mødedeltager, der kommunikerede med en kollega over sms på mødet. Og han meddelte os andre bagefter, at det handlede om, hvorfor vores kollega ikke var mødt op til mødet. Det var jo egentlig helt fint, for så vidste vi alle, hvorfor vedkommende ikke kom til mødet. Men samtidig var det en forstyrrelse for mødet. Måske fordi ham med telefonen ikke eksplicit havde kommunikeret, hvorfor han sad med sin telefon. Ja, det er svært det her med telefonerne. Der er så mange nuancer og perspektiver, og det væsentlige er vel, at vi tager os tid og mod til at tale om mobilkulturen på vores møder, så vi forsøger at forstå hinandens adfærd bedre. På samme måde er det vigtigt, at vi i det hele taget taler om vores hverdagsmøder, så de kan blive bedre, mere effektive og meningsfulde for os alle. Og til det har vi her i Mødegangen udviklet et samtalespil, der kan bruges på alle danske arbejdspladser. Et spil, der skaber et legitimt og let rum til at tale om og dermed forbedre vores hverdagsmøder. Også på de arbejdspladser, hvor der er ikke dansktalende medarbejdere. Tjek vores hjemmeside ud, mødegangen.dk, og læs mere om spillet. Det er også her, du kan købe det og kontakte os vedrørende workshop om spillet. Vi drømmer om, at spillet kommer langt ud i det danske land til gavn for vores mødekultur. Til slut er der kun at sige, at hvis du synes, at denne episode af Mødegangen skal høre sig flere, så må du endelig sende den videre.